Hej alle sammen. Hallo. I dag spiller vi i dag spiller vi i dag spiller vi Prison I dag spiller vi Prison sammen med mine venner. Ja, hvad hedder du? Ravn. Ja, han hedder Ravn. Men det er han så ikke rigtigt. Jeg kan sige min rigtige navn. Jeg vil ikke sige mit rigtige navn. Men det er det så Prison inde på Mr. Greeners server. Så ja, det er det bliver så første episode så. Ja, jeg tror det går til at spille med herinde. Ja, for selv. Whoops. Hvad er det? Oh, der er mange af os. Hvorfor er jeg allerede helt oppe i P? Ved jeg da ikke. Jeg har spillet på den her meget før. Jeg er helt upset. Jeg er i sidste, vi har mine. Jeg har spillet på den her rigtig lang tid før. Jeg er i den sidste mine, så det har jeg også, kan jeg også sige dig. Hvor mange penge har du? 240 millioner. Okay. Jeg har 300 millioner eller noget. Der er så lige forskel på en billion og en million. Ja. Men det er det første episode, og der kommer en igen i morgen eller sådan noget måske. Eller måske senere i dag. Hvem ved? Ja, hvem ved? Ingen ved. Undskyld, hvis vi er lidt stille, men jeg ved ikke, hvad jeg skal sige. Jeg ved godt, hvad jeg vil sige. Jeg sidder bare for meget ind i det. Jeg sidder bare og koncentrerer mig. Hvis jeg bliver stille, så er det fordi, jeg er død. Hvis jeg bliver ved med at være stille, så skal jeg bare skrive lavkage. Dem, der synes, jeg har fortalt, skrive lavkage til jer. Det er lige i kommentaren. Og hvis jeg lyder mærkeligt, er det fordi, jeg har været lidt syg her på det sidste. Så må jeg også gerne gå hen og abonnere på hans kanal. Ja, der kommer bare så meget ud, jeg arbejder lidt med den. Som der nok kommer et link i beskrivelsen. Forhåbentlig. Jamen det gør der, bare ulig. Okay. Men så finder folk bare ud af, hvad dit navn det er, men det er lige meget. Du får bare flere abonnenter af det her, ja. Ja, det er nok, men folk burde ikke kunne se mit rigtige navn, jeg har ændret det jo. Ja. Jeg er egentlig ikke med det, at se din video i lang tid. Fordi du laver næsten aldrig noget. Nej, det er fordi jeg ikke kan. Ja, du kan ikke. Men har du lavet mange sådan? Jeg har lavet sådan video, men det, jeg har haft så mange på lærer, men jeg har lyttet til dem alle sammen, der er ikke lyd på den. Jeg har prøvet. Så meget dabbis. Og til crafting tables. Hvordan er så... Du kan godt starte optagelsen fra. Ja, så skal du redigere det ud. Jamen, jeg har ikke nogen redigeringsprogram. Vi stopper lige.